Evox.dk, get your hands on right, get it your way. Velkommen til Evox. Jeg står her med GOD Gold Classic Styler, der er en af de bedst sælgende glattejern fra GOD Glattejern. Det er mellemstørrelsen med 2,4 cm brede varmeplader, og det er den, der ligesom kan bruges både til kort, mellem og langt hår. Den har en universal strømspænding, der gør, at du kan bruge den i alle lande, også selv når du er ude at rejse. Varmen i varmepladerne justeres 5-7 gange i sekundet, hvilket gør, at den altid har en konstant varme, og resultatet er altid helt perfekt. Den slukker automatisk efter 30 minutter, hvis du glemmer at tage den ud af stikkontakten. Jeg vil nu pakke den ud for dig og vise dig, hvordan den ser ud indeni. Sådan her bliver GOD Gold Classic Styler leveret i en æske. Nede i så ligger selve glattejernet og varmebeskytteren til varmepladerne. Og varmebeskytteren, det er en ny ting, som GOD er begyndt at lægge med til deres glattejern, så man kan beskytte varmepladerne, når det ligger i en skuffe for eksempel. Du sætter det selv bare på her, og det er rigtig godt beskyttet. Sådan ser det ud. Evox.dk, get your hands on right, get it your way. We got the cool products, we got the best stylings. You want American crew, blacks, hairbands, we got that too. What about ID wax? We got the best price, we ship it so fast. Hair straightener from GHD, now they checking out your hair at the party. I guarantee sexy you stay. Go to Evox.dk today. Go to Evox.dk to get your hair set cool, yeah.